forbereder på at dø. At dø ville være det største eventyr med en eksempel. Den oprindelige Peter Pan handler om en dreng, som kommer og henter tre børn ind i London, som flyver over til det, der hedder Ønskeøen. Han har den meget særlige talent, kan man sige, eller flere særlige talenter. Han kan flyve, men foran alt så har han standset tiden, så han er og forbliver et barn. Og på den her ø, så har han en masse venner, kan man kalde det for, eller et hold med venner, som alle sammen er nogle fortabte børn. Børn, som ikke har nogen mor og far længere, og når de falder ud af barnevognen, så bliver de ligesom transporteret til den her ønskeø. Men på ønskeøen, så er det også nogle mørke, onde kræfter. Kapten Klo, som er en meget kendt karakter, som helst vil dræbe Peter Pan, fordi han synes, han er meget, meget irriterende og provokerende i sin ungdomlighed. Man kan sige, de greb eller fortolkning, kan man vel kalde det, som blev lavet her, er vel egentlig at tage udgangspunkt i originalt, altså i den klassiske historie om Peter Pan, men man forstærker nogle særlige ting. For eksempel så det her tema rundt, at Peter Pan på en måde har standset tiden. Han er jo ikke decideret udødelig, men i hvert fald så har jeg taget udgangspunkt i den logik, som hedder, at så længe man er børn, så er man ligesom længere fra at dø, end hvis man er voksen. Så det er en logik, som ligesom gennemsyrer den her forestilling på en måde. Og derfor er voksenheden er at komme tættere på døden, og det er en form for trussel. Men jeg var et barn, som havde alt. Først og fremmest minder den mig om, at Peter Pan er blevet, mens jeg for hver sekund, der går, kommer nærmere. Rent fortællermæssigt, så tror jeg, vi har skruet op ret meget for, hvad skal man sige, spændingshistorien i Peter Pan, kan man sige. Altså at prøve at sætte sammen de forskellige dele, som originalens Peter Pan består af, men at linke dem lidt mere til en fortælling. Og i den fortællingen så er selve liv-død-temaet meget stort. Kapten Klo er ligesom mere end en lidt vred sørøver, så er han ligesom en farlig, ødelagt menneske, som ønsker destruktion over alt andet. Og især børn hader han, netop fordi de er børn. Så alle de her ligesom, dele, tror jeg, man kan genkende fra originalen. Men det er meget, meget kraftigt forstærket i den her version. Ja, Wendy er jo faktisk ved siden af Peter Pan måske hovedrollen, eller en helt klart en hovedkarakter. Det er jo fordi hun er den, der ligesom bliver tilkaldt til Ønskeøen, eller evighedslandet, som vi kalder det i den her forestilling. Og det gør hun i form af, at hun har også nogle specielle gaver. I originalen så er det, at hun kan fortælle eventyr, og her er det, at hun kan synge. Her er det musikken, hun fører med sig ind i evighedslandet, som så er et goldt, musikløst sted oprindeligt. Og det ser Peter Pan en nat i London, og så banker han på vinduet og hopper ind og tænker, hvad med hvis jeg tager hende med? Det virker fedt. Det med, at hun synger, det er i den her historie, så tager det ligesom udgangspunkt i en godnatsang, som et billede for, hvad er det ligesom de dejlige forældre, hvad er det, de gør, altså mor og far. Jo, men de synger en godnatsang, så man kan sove.
det ønsker Peter Pan og de glemte børn, som det hedder her, de fortabte børn. Og på den måde så bliver hun ligesom hentet ind i den her verden. Hun bliver også en provokation mod Captain Klo i det øjeblik, fordi hun ligesom hun på den måde kan hjælpe ungdomligheden eller barndommen. Så Captain Klo ville absolut gerne dræbe hende, eftersom han hader alt det. Og så, ja, så bliver det selvfølgelig en kamp mellem, skal Captain Klo lykkes med det, eller skal Wendy og Peter Pan og de glemte børn, skal de overleve det her? Jamen det, der fascinerer mig med Peter Pan-historien, er jo diskussionen om, eller fantasien om, hvad evigt liv egentlig betyder, og om det er noget, vi egentlig ønsker os, hvis man virkelig tænker efter. Fordi en ting er, at vi ikke vil dø, men vil vi egentlig evigt liv? Altså det er den konflikten, synes jeg er ret interessant, fordi jeg tror, den er stikker ret dybt i en form for eksistentielt spørgsmål, man går rundt med, mere eller mindre bevidst hele tiden, fordi vi er bange for døden, vi vil ikke dø, vi hader, hvis nogen vi kender dør, eller nogen vi elsker dør, det er meget uhyggeligt. Samtidig er det et livsvilkår, vi lever under som mennesker. Peter Pan har jo ophævet den logik, gennem at han har stanset tiden, så bliver han ikke ældre, han er et barn, som dermed ikke skal dø, i hvert fald ikke på grund af alderdom, hvis det er. Og spørgsmålet er så, hvis man kunne gøre det, var det et interessant alternativ, hvis videnskaben ligesom i fremtiden gør, altså, man siger, at du kan leve for evigt. Så skal man i hvert fald vide, eller det her synes jeg er en del af kernen i den her forestilling, at dem du elsker kommer at dø fra dig. Men det her, det tager ligesom udgangspunkt i, at måske er selve livets begrænsning, tidsbegrænsning, en rigtig vigtig del for os mennesker for at udvikle sig. Og hvis man standser tiden, så har vi ligesom ikke, vi har ikke travlt med noget som helst, så at sige. Og er det egentlig ønskværdigt? Jeg kan ikke svare på det, men jeg synes, det er en interessant diskussion. Jeg vil sige, det er mange ting, der ligner Disney, men det er rigtig mange ting, der ikke ligner Disney i det her. Og det er vel at skrue op lidt for netop den her, de eksistentielle spørgsmål, simpelthen. Og prøve at tage dem alvorligt og føre dem ind i et univers, som skal kunne ses af børn og voksne. Det her er jo en familieforestilling, så jeg ser som en ambition, at vi skal ramme ikke kun dem, der er 6-7 år, uden dem fra 6-7 år, som kommer med måske et ældre børn, som er 12-13, og med voksne mennesker, som er alt fra 20 til 80 muligvis. Det synes jeg på en måde kan jeg mærke, at en ambition det er ligesom at kunne ramme ind, så alle har noget med sig. Og for mig tror jeg, at kernen ligger i at tage noget alvorligt. Hendes lys er så svagt nu. Og hvis det går ud, så betyder det, at hun er død. Hendes stemme er så svag. Jeg kan næsten ikke høre, hvad hun siger. Hun... Hun siger, hun tror, hun vil blive rask, hvis bare børn troede på fingeren. Så kære børn og barnlige sjæle, vil I ikke nok hjælpe mig? Vil I ikke nok hjælpe mig med at tro på ferie? Tag et eksistentielt spørgsmål alvorligt som her. Hvad er vores forhold til liv kontra død? Og spejle det meget tydeligt inde i historien. Og det interesserer sig ikke Disney-versionen så meget for. Altså de fortæller mere bare, sådan var det, det var en dreng der og en pige der. Og så er det en ret lille diskussion, som egentlig ikke påvirker så meget selve historien. Her er det den, som er fuldstændig en drivende motor. Og det tror jeg er den store forskning. Jamen jeg håber, de får en fantastisk oplevelse, en visuelt ligesom spraglende, og så tror jeg, det er en som sagt en decideret spændingshistorie, lidt en action movie for børn på en måde, gennem at det er skruet kraftigt op for de mørke kræfter i det her univers. Så jeg tror det, jeg håber meget, det kan blive både ligesom en humoristisk, spændende, men også rørende oplevelse i sidste ende. Forbered dig på at dø. At dø. Det vil være det største, jeg har gjort med en eksempel.